Hej, Nick Gade her. Nu er du lige kommet med i mit atelier, og det er sådan en dejlig søndag her med et fantastisk vejr. Men jeg er jo så kravlet ind, og det var så at male maleri, som der er det der her. Og det er et maleri, som måler 80 x 80. Og det er et helt specielt maleri lige i dag, fordi det dedikerer jeg simpelthen til dig, der elsker kunst. Og måske også dig, som der ikke har noget kunst i forvejen. Det her maleri i dag er også en special price. Jeg sælger det for 2500 inklusiv indramning og forsendelse. Så kan det blive dit. Og det er fordi, jeg synes, at kunst er så vigtig. Det er meget vigtigt for mig. Og det kunne jeg så lige også fortælle lidt om, hvorfor. Det er det fordi, at jeg ser det som en fantastisk måde at få genklang og connection rent faktisk med noget, der bor i mig selv. Og det tænker jeg ikke, man kan få ret mange andre steder end i kunst. Et maleri, hvis man får genklang med det, så er det jo rent faktisk, fordi der er noget, der bor i en selv. Og dermed får man en kontakt indadtil, og man kan blive klogere på sig selv. Og man kan muligvis også vokse som menneske. Jeg våger den påstand, at det også kan hele dig, fordi du får genklang til noget, du måske har manglet. Så jeg synes, det er rigtig fede og fantastiske ved kunst. Men det her maleri, det kan så blive dit til 2500, inklusiv indramning og forsendelse. Så hvis det skal være dit, så giv mig et kald eller skriv, eller gå ind på nettet. Det ligger på shoppen. www.nickgade.dk. Og der vil det ligge indtil du eksempelvis kommer og køber det. Så ja, hvis det siger noget, så slå til.